Anders ønsker sig en kanin. Anders synes, det er på tide, at han får en kanin til sin fødselsdag. Jeg er ikke for en lille, råber han vredt. Jeg er næsten fire. Så er man stor nok til at have en kanin, synes Anders. Rasmus, han har et marsvin. Det er kun mig, der ikke har noget dyr, og det er snyd. Det kommer slet ikke på tale, siger mor og far i munden på hinanden. Du ved jo slet ikke, hvordan man gør et kaninbord rent, siger far. Det ender bare med, at lejligheden kommer til at lugte som et rådgivbord. Det ved jeg i hvert fald, hvordan man gør, råber Anders. Anders ved virkelig meget om kaniner. Hver dag, så går han og hans allerbedste veninde, Pauline, nemlig hen til dyrhandlen for at kigge på dværgkaninerne i vinduet. Han kan bedst lide den lille sorte. De kalder den søde Anders ville ønske, at Sol var hans kanin. Men far, han er bange for, at lejligheden kommer til at lugte som et rovdyrbord, sukker Anders. Pauline har en idé. Jeg ved, hvordan du kan overtale dine forældre. Du skal bare bruge noget pap og et par guldrødder. Anders synes, at Paulines idé var alle tides, Og samme eftermiddag, så laver de et par ører af pap. Hold op med det, Pjat siger mor, da Anders kun vil spise guldrødder, æbler og salat. Anders hopper kanin op, lige ind i sin brors ridderborg. Så gav ham da den kanin, siger Rasmus. Dagen før Anders' fødselsdag er Soro ikke længere i vinduet hos dyrehandlen. Anders han får helt under maven og spørger dame i butikken, hvor Soro er blevet af. Den lille sorte kanin, jamen den solgte jeg her til mors, sagde dem. Anders han får helt tår i øjnene. Det kan bare ikke passe. Næste morgen, så kommer mor ind på Anders' værelse for at vække fødselsdagsbarnet. Men Anders, han gemmer sig under dynen. Han vil ikke op. Vil du slet ikke se din fødselsdagsgave? siger mor. Anders ryster på hovedet. Tja, så kan du heller ikke lære den at kende, mumler hans mor. Lær hvad med kende? Jeg vil vist og se, hvad de er gang i, tænker Anders. Så so, råber Anders, da han får øje på kaninbordet. Han har rigtig meget lyst til at tage sin kanin op i armene. Men det må han ikke endnu. Soro skal først lige vende sig til de nye omgivelser, siger far. Soro er verdens bedste kanin, og Anders bliver meget hurtigt rigtig god til at passe den. Om morgenen så fylder han Soros madskål med tørfoder og hælder frisk vand i drikkebeholderen. Om aftenen så får den lille kanin en gullerod og et par æblebider. Og Anders sørger for, at der altid er masser af frisk hø, som det kan spise. En gang om ugen, så gør Anders buret rent. Han smider det gamle savsmul og hø ud, og så vasker han bunden af bordet med varmt vand. Og til sidst, så strøger han frisk savsmul i bunden af bordet og sætter Soros lille hus tilbage. Anders plukker mælkebøtter til Soros ud på græsplænen. Og nu spiser kaninen af hans hold, og det var ikke længe, før den gerne vil nusses. Et par uger senere, så kan Anders holde Soro, som mimmer kaninen glad med sin lille snude, og snart så får Soro en ny ven. Det er Svend. Det er Rasmus' marsvin. Soro snuser til Svend, og de leger gemmeleje under skabet eller ridderborgen. Soro er og bliver den bedste kanin i hele verden. Og fordi Anders er så god til at huske at gøre byer rent, så lugter der heller ikke af rovdyrbuer i lejligheden. Og det må selv far indrømme.